Og vi så lige inde hos mændene, der skal løbe 1500 meter om ikke så lang tid. Ja. Der er vi ved højdespringen. Og de skylder måske også lige se, at han nævner, at der er nogle ændringer i forhold til reglerne for Diamond League i den her sæson. Det er sådan, at i lighed med tidligere sæsoner, så er der altså point til atleterne. Nu er der point til de 8 første atleter. De får fra henholdsvis 8 for en førsteplads til 1 point for en 8. plads. Og de 8 eller 12, hvis det er en løbedisciplin, som er længere end 400 meter, atleter, som har flest point efter de indledende runder, de går altså videre til en af de to finaler, som i lighed med tidligere har ligget i henholdsvis Zürich og Bruxelles, hvor der så er finale. Og i finalen, der bliver pointene altså nulstillet, og det vil sige, at alle deltagerne i finalen har mulighed for at vinde Diamond League-trofæet. Og det vil selvfølgelig skabe lidt mere spænding og gøre sådan lidt mere, give det sådan lidt mere Grand Prix-finale, hvor at tidligere år, så har vi haft nogen, der har vundet nærmest inden de sidste to stævner, hvor kravet bare har været, at de skulle stille op til finalen, og så ville de sådan set vinde. Men nu er der lidt mere spænding på der, og det bliver altså rigtig spændende at følge i den kommende sæson. Udover det er der en anden regelændring. Det er sådan i de tekniske discipliner, som ikke er de vertikale spring, det vil sige stangspring og højdespring, så har man gjort det, at der kun har været 6 forsøg til de 3 bedste deltagere. Det har man lavet om nu igen, så det er de 8 bedste deltagere, der får 6 forsøg. Og det er altså på grund af meget kritik for atleterne over de regelændringer, der blev lavet inden sidste sæson, er man altså gået tilbage til 2015-modellen, som også er mere, hvad skal man sige, atletvenlig og ikke kun tilskuervenlig. Og grunden til, at de gjorde det, som de gjorde sidste år, er selvfølgelig, at de ville godt have lidt flere tv-seere, eller hvad skal man sige, de ville godt gøre det mere tv-venligt, så konkurrencerne ikke varede så lang tid, men det kan også godt være trælser på femte plads, fordi en del af charmen i atletikken er jo lige pludselig, når nummer 5 eller 6 i 6. forsøg går op og overtager førstepladsen. Det manglede man bare, fordi det kunne ikke lade sig gøre. De var ikke med i konkurrencen på det tidspunkt. Og her var det altså Donald Thomas fra Bahamas, tidligere verdensmester. Skabte en del røre tilbage i midten af nullerne, hvor han lige pludselig kom ud af ingenting og sprang 2,27 højde spring i basketballstøvler. Var basketspiller på det tidspunkt, der gik så nogle år, før han sådan rigtig fik sit gennembrud på topplan, men altså tidligere verdensmester. Amerikansk Eric Kinnert, det var også det, man kaldte et opvarmningsforsøg, det der. Og ikke særlig meget tilløb. Ser lidt de her 2.15. Det løb, men det er svært at sige, hvad Gensebe de Barber kan på den her distance, men jeg tror ikke, man skal undervurdere, hvor stærkt hun kan løbe. Robbie Grubbart i mændens højdespring. Olympisk mester fra London 2012. Forholdsvis uproblematisk over 2.19 her. Nu har vi også Mutaz Bashim. Nu har vi billedet her. Starter konkurrencen her på 2.19. Og den kommer han let henover. Mutaz Bashim, der altså har gjort et par attentater på verdensrekorden tidligere. Og er en af favoritterne til at komme op i de luftlag. Verdensrekorden i højde springer 2.45 og har efterhånden 24 år på banen. Så er der Javier Sotomayor fra Cuba i 1993. Ingen som helst verdensrekord, der blev slået. Men først skal vi lige over i mændenes højdespring og se Luis Castro Rivera. Han kommer over her. Tror jeg. Ja, det gjorde han. Se lidt. Det overraskede ham selv lidt. 2.26. Års bedste til ham. Skal vi ikke bare sige, der var der også kontakt med den overligger, men den blev altså liggende. Baker her.
Så 2.26 til ham. Chris Baker, det bliver klippet lidt hurtigt i øjeblikket. Det er... Der så vi altså lige, hun blev hjulpet ud af en samaritaner. Spørgsmålet er, om hun er helt okay. Det er det hans landsmand, Eric Kenneth. Men i hvert fald er vi nået til en lille bitte pause her fra Doha, og så er vi ellers tilbage her om en små 5 minutter. Tilbage med Mendes højdespring, Robbie Grabars. 2.29. Nej. Eric Kenneth igen. Jeg vil rigtig gerne have publikum med. Se, om han kan gøre det samme som Donald Thomas. Det kan han ikke. De her 2.29. Manden fra Bahamas, der fører konkurrencen. Og et stykke fra ejeren her, Kenneth. Tas Bashim så rigtig stærk ud på 2.19. Jeg kan se til meget til ham siden. Nu er højden altså 2.29. Nu har han smidt de lange tights. Ui, den, det var meget elegant det der. Og han er på, på hjemmebane hernede. Plejer at springe rimelig godt i Doha. Det var en god beslutning lige at smide bukserne. God margen ned til stangen. Der er plads til at sætte barren lidt højere. Helt bestemt. Nu er det Donald Thomas. Og med det spring, så gik Bashim altså op på førstepladsen, og Donald Thomas, den bliver liggende. Ja. Men han har altså en nedrivning fra 2.26, det har Bashim ikke, og det betyder, at Bashim han fører konkurrencen på det her tidspunkt. Det kan selvfølgelig ændre sig nu, men at være fejlfri springende på den her højde, det er altså, så har man ligesom serveretten i forhold til konkurrenterne. Nede i Mendes højdespring igen. Gazal fra, undskyld, jeg er altså ikke helt stiv i de der flag. Syrien. Det må være min lektie til næste gang. Få styr på flagene. Og han kommer over her. Han foran, og dermed måske fejltime afstanden til en forhindring. Det kan altså koste et halvt sekund, hvis man ikke kommer ordentligt over forhindringerne. Så derfor kan det godt betale sig en lille smule afstand ned til den næste. Grabars kommer over her. Meter 29. Dermed lever han videre i konkurrencen. En konkurrence, som vi dog må sige, Bashim indtil videre har et rimelig solidt greb om. Og 11 her. Så lad os da håbe, vi får hende at se senere på sæsonen. Han viser 2 på 2.29. Og prøver så nu
på 2.31. Ja, der skal han altså over, og det kommer han ikke. Eric Kinnard er færdig i konkurrencen. Den aktuelt førende i konkurrencen. Rashim her. Ja, det... Vi skal lige have fjernet... Jeg har lige et højdespring, jeg skal have udført, så I må lige vente med at tjekke. Der altså allerede har sprunget 2.35 i den her sæson, så man må sige, at han er kommet godt fra start. Men han ser altså også rigtig godt springende ud i dag. God mark inden, da han sprang 2.29 og igen her 2.31. Ja, nu kommer jeg med en af mine forudsigelser igen, ikke? At de plejer jo at holde vand eller noget. Jeg tror, det der det var sejren, han tog, men hvor meget højere kan han springe i dag? Jeg synes godt nok, han ser godt springende ud. Har været succesfuld på alle sine forsøg. Efter der kan løbe endnu stærkere. Ja, så må vi se om han beslutter sig for at slutte af med et brag Usain Bolt, eller om vi får sådan en sæson eller 2010, 11, 13 og 14, hvor han ikke gjorde det store væsen af sig. Men efter altså, vi fik set mændenes 100 meter, så napper vi lige en ganske kort pause. Så er vi tilbage med de afsluttende discipliner her fra Qatar. Her så er der noget med rytme, så er der noget med skridt, afstand til hækkene og sådan noget, som spiller ind. Og det er altså sådan noget, der koster sekunder. Det kan koste mellem et halvt og 0,8 sekunder per hæk. Afhængig af, hvor hvis nu man er nødt til at tage et skridt mere, så koster det cirka et halvt sekund per hæk, ikke? I forhold til, hvad man er vant til, så det er selvfølgelig sådan noget, der betyder noget. Det er klart, at man ikke lige så hurtigt mellem hækkene, jamen, så kan man også godt risikere at komme et skridt mere på, eller en skridt bliver længere, og man skal strække efter hækkene, og så kommer det også til at koste kræfter. Rashim River her i sit første forsøg på 2.35. Grabar er med her på 2.35. Klarer han her, så fører han altså konkurrencen nogle gange. Ikke, og han er heller ikke rigtig tæt på. Men vi kan se, at Grabar nok har gemt nogle forsøg fra 2.33. Han ser i hvert fald ud, som om han takker af her. Når vi er færdige med denne her, vi får lige Rashim her i højdespring. Den her konkurrence er altså officielt afsluttet, men... Lad os se, hvad han får ud af det i dag. Fik altså en nedrivning på 2.35. Hans hidtil eneste i dag. Må sige at være ganske suverænt i forhold til det øvrige felt. Kommer over her. Og så topper han den lige. Og efterlader ingen tvivl om, at han selvfølgelig skal nappe den her disciplin. Nyt års bedste i verden. 2.36. Han havde den selv før.
og bliver altså kun lige presset af Grabac.